Jeg hedder Emil Nygaard. Nej! Dit nye navn de næste 4 måneder er men i Højby. Okay. Nej! Det hedder Javel. Javel. Klokken er 5. Stå op, stå ret, stå højre. En mars, højre. Jeg har 15 minutter til at spise og spørge madpakke, og i forsvaret stiller man 5 minutter før. Så er jeg klar til appel. Kys friheden, farvel. Venstre. Godmorgen, chef og meldinger. Der var en gang, hvor jeg havde glemt mit navneskilt og... Mølle Ældre! Ind og hent din navneskilt! Jeg venter op, Susanne! Og hold af flat, må der løbes. Jeg synes, ærligt talt, det er en smule kaotisk at være værnepligt i det danske forsvar, når man hele tiden bliver afbrudt og... Tag den lagt! Tag den til højre! Løb! Se lige ud! Bedstefar, bataljon, oberst, løgmand, stor kanon, dobbelt sølvstjerner på sin arm, uha, og stor alarm, han holder tale og siger, tag det længe, bøj! Eller dengang, hvor Mene Kærby gabte, og herre oversergeanten råbte, Mene Kærby, hvad vil du gøre, hvis der kom en pæk flyvende med 100 km i timen, direkte ned i halsen på dig, så du åndede på mig med din klamme, strædede hånde? Så fik vi 20 strækker. Så kom vi 20 sekunder for sent. Så gik vi omkring ud af porten, ud i felten. Felt farligt. Så står jeg i et koldt hul klokken 4 om natten. Hvad fanden laver jeg her? Og artilleri! 2-5, her Alba. Jeg har indsigt på 5 infanterfisser. Men skud, modtaget skift. Skyd, skyd, støt, støt. Løst krudt, blandet med spyt. Når jeg har styr på stumperne, har jeg styr på livet. Når jeg har styr på stumperne, har jeg styr på livet. Når jeg styr på stumperne, har jeg styr på livet. Når jeg styr på stumperne, har jeg... Herre sergeant, jeg har mistet min fiberpels. Mølle Højby, det er sådan mega godt. Herre sergeant, jeg tror, jeg glemte den i felten. Mølle Højby, nu er du ædret og sparket mig i problemer. Jamen herre sergeant, jeg har tjekket i både skab, og vi tjekker ikke, vi kontrollerer. Første måned forbi, 3 tilbage, weekend, så kan jeg endelig slappe af. Men i Højby, jeg vil have årsagt, jeg vil!